På det her sted i programmet, der plejer vi gerne at lade Mads spille et lille solonummer. Og han har fået helt frie hænder til at lave, hvad han har lyst til. Og han har lavet, synes jeg, et rigtig sjovt arrangement af den her. Nu har vi altså jul igen.